Jeg glemte et bånd. Hvorfor? Hvorfor glemte det et bånd? Nå, nej. Det er nok også rigtigt nok. Men så pludselig så kom Anders, han kom så til at sige, hokus pokus filihenkat, og så er det væk. Jamen, så skete det, at jeg stod lige og skulle til at have bolden lige ned i kameraet. Og så kom der pludselig et vindpust. Og forsvandt det fuldstændig væk. Ja. Nej, det er nok heller ikke rigtigt, nej. Bolden det forsvandt lige pludselig. Jeg stod med det lige i hånden. Du skulle lige til at få det lige ned i kameraet. Og så tabte jeg der, og så trillede benet lige hen over det, og så var det bare væk. Nå nej, det er også rigtigt, det passer heller ikke. Nej, bolden det blev væk, fordi pludselig så kom der en flyvende tallerken, og den landede lige foran, lige det jeg skulle til at putte bolden i. Og så kom så en grøn mand ud, og så sagde han, hit med bolden! Det sagde han på det her mærkelige sprog. Det lød sådan her. Og så måtte jeg jo give ham bolden. Ja. Derfor. Det var det jo heller ikke. Nej, det er altså rent. Sandheden er, at vi først havde puttet det ned i den her. Og så tog vi den. Og så satte vi den. Og da vi så gik, så tog vi den anden taske. Ja. Der var den ikke i. Så kørte vi helt til Maja. Og da vi kom til Maja, der havde vi ingen bånd. Snip, snap, snude. Nu er historien ude. Så det var jeg også, så